Hvordan? Nå, vi kan hoppe, okay. Okay, men... Ej, lad nu være! Hey, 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 allesammen, det er den Mandiel her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Mad Pack 3. Sidste gang, der kom vi jo til den her candy slik slash lyserød slash meget mand i verden. Og det var rigtig underholdende. Vi kom en god chat eller bid videre med nogle quests, og jeg synes sådan set, at vi skal kigge en lille smule mere på det i dag. Sidste gang snakkede lidt om, at jeg måske ville kigge på at automatisere det her. Jeg skal beklage, jeg har simpelthen ikke haft tid til at kigge på det. Sådan er det, men jeg synes altså alligevel, at vi skal kigge lidt mere i den her verden om. Vi skal se, om der er noget nyt, vi har lyst til at give os i kast med. En af de ting, som jeg har bemærket mig under de her Candy Quest, det er, at man kan tæve den her Licorice Battle Miniboss. Og jeg synes at have set på nettet, hvor man kan finde, eller hvordan man kan finde vedkommende. Så det synes jeg, at vi skal prøve, mens det stadig er lyst. Det skal være noget med, at der er en platform op i luften. For eksempel sådan en der måske. Der kan vi prøve at gå over. Har vi en seng med? Nej, jeg har stadig ikke nogen seng herinde. Vi klarer os nok. Vi kan prøve. Lad os se, vi skal jo så i den retning derover af. Lad os prøve at se. Vi skriver mini boss. Sådan, så kan vi da gå efter den. Fino. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal forvente os. Altså, når der står en mini boss, så går jeg ikke ud fra, at den er specielt svær. Det bliver måske noget af de første bosser, vi prøvede inde i den der labyrint, hvor dødsfirkanten var til sidst. Måske nogle af de første, som egentlig var nemme nok. Det var ikke specielt svært. Se, får vi noget lækkert? Åh, det er den, der giver et stykke vaffel. Det er sådan, det er. Super. Men jeg forventer altså ikke, at det er den store fight, der kommer herover. Jeg regner med, at det måske er noget... Jeg ved det ikke rigtigt. Nu står det jo en lakrids miniboss, så den må næsten være mørk i det. Det er lakrids jo. Man kan faktisk også få andre farver lakrids. Jeg er specielt glad for en type lakrids, der er rød. Et mærke, der hedder Panda. Panda lakrids. Okay, der er larmet min iPad bare. Det var jo lige en tweet, der kom der. Jeg tror lige, vi laver en båd. Det kan være, vi kan lave sådan en... forkert knap, jeg holdt ind. Lige meget. Men jeg tænker, vi kunne lave en sådan lyserød båd måske. Det kunne være ret frækt. Så kan vi sejle derhen. Det går nok lidt hurtigere. Lad os prøve at se her. Bum. Der, så har vi sådan et. Og jeg ved ikke, om der er nogen specielle både det her. Det kan jeg faktisk ikke huske, om der er. Men det får vi at se. Det lader til, at man ikke kan lave en båd sådan. Lad os prøve at se. Boat. Ja. Hvad så med en... Sugarboat måske? okay. Det ser ikke sådan ud. Nå. Så må vi gå derover. Det kan vi heldigvis også. Ved I hvad? Jeg klipper bare derover til. Det er lidt nemmere. Så er vi der nemlig lige om lidt. Det lader til det her. Prøv at se. Jeg har lige fået en besked om. Står, your honey emblem is shining. You hear a strange voice. I will wait. You at 173, 15 minus 87. Lad os se. Det er jo så ikke helt der, hvor vi er lige nu. Men lige nu er vi under den der, hvor jeg har en idé om, at vi skal op. Så lige nu napper vi altså lige nogle flere af de her blokke, så vi kan blokke os derop og se, om der skulle gemme sig noget derop. Det må vi prøve. Så hvis vi bare gør sådan her. Bum, bum, bum. Så kan vi altid gå over og kigge på det andet bagefter. Jeg aner ikke, hvad det er, der venter os derovre, men i hvert fald det der emblem siger, vi skal gå derover. Om det er en god ting eller en dårlig ting, det ved jeg virkelig ikke. En, der venter på os. Ja. Det kan jo være, at de står derovre med kage og kram, og de er bare virkelig klar til at byde os velkommen. Det kan jo godt ske, men det er jo sjældent den oplevelse, man får her i Mad Pack. Det skal vist ingen hemmelighed være. Det plejer som regel at være, når man kommer derover, så står der 400 mand med et spær og siger, så er der vist elgesteg. Nå, men vi er tættere på den der.
Ja, nu håber jeg, har nok blokket med, ellers så bliver det ikke særlig sjov. Ikke særlig sjov, nej. Det gør det ikke. Okay. Det er 18. Vi kommer tættere og tættere på. Og skal jeg love for, at de der skyer, de er der lidt mørke i det. Sådan en rigtig lakridssky. Mhm. Så heroppe, der må være en lakridsboss. Er vi der snart? Ja. Udenbar kan jeg ikke se noget derovre. Åh, der er noget, der er noget mørkt i midten. Lad os satse på, at det... Okay, der hakkede det lige, tror jeg. Det kan også være, det bare mig, der var lidt tosset. Åh, der er noget mørkt i midten. Lad os håbe, at det ikke lige pludselig springer ud efter os. Bedst, som vi er i gang med at lave den her bro derover. Okay, fjerner lige den der. Godt. Mhm. Godt. Det ser ud til at gå sådan nogenlunde. Der står noget der i hvert fald. Det er i hvert fald en bille. Der stod, det var en lakridsbille. Men nu kan vi se, nu er det aften, så nu er der både nogle af de der sådan, de der små nogle med svær, som kan være ret irriterende. Der er en edderkop, og der er simpelthen også en creeper derover. Og det er altså ikke den bedste kombo. Det skal ingen hemmelighed være. Så det kan godt være, at jeg lige bliver nødt til at vente til... at det bliver dag. Fordi jeg har altså ikke lyst til at gøre den her fight sværere, end den behøver at være. Udenbart virker det sådan rimelig unfair odds, mig mod en kæmpe bile, plus en edderkop, plus i hvert fald tre eller fire de der små med svær, og tre creeper. Det er altså ikke det bedste odds. Men det kunne jo være, nu kan vi lige prøve noget, vi kan lokke dem ud over her. Okay, spillet crashed lige, da jeg kom ind igen, så er der ikke nogen mobs over. Det er jo rimelig godt. Lad os lige prøve at se, om vi så kan komme derhen en gang. Uden at få for meget bøllebank. Det ser sådan ud, vi kan se, at krigsbossen er dernede. Jeg tror, jeg tager det her lightning sword. Okay, nej! Nej, lad nu være. Ej, det var bare ikke det, der skulle ske. Så skyder den mig ned. Dumme lakridsboss. Jeg prøver altså lige at komme derop igen. Jeg var lige ude efter noget træ, så jeg kunne lave nogle stiger. Og så fandt jeg det her. Hvad er det der? Kom her. En eller anden lille bille. Og så er der simpelthen en spawner herover med sådan noget chewing gum block. Okay. Kan vi fjerne den der måske? Så fik vi den simpelthen en chewing gum beetle spawner. Okay. Og så er der sådan nogle blocks her. Cool. Dem kan man vel egentlig samle alle sammen af her. Ja ja, så tager vi da lige dem med. Dem skal vi da have med. Det skal vi da. Ja ja. Der er ingen grund til ikke at tage dem med. Det kan være, vi kan bruge dem til et eller andet fancy. Måske lave noget tyggegummi. Selvom det er tyggegummi. Jeg ved det ikke. Vi får måske brug for det, måske gør vi ikke. Godt. Nu håber jeg simpelthen, jeg har nok af de her stier. Jeg har i hvert fald 64 nu, og jeg er nogenlunde halvdelen oppe. Så der burde være nok. Men lad os prøve at se en gang. Nu er det jo noget om, at det gælder om, når vi kommer op på platformen derop, så bare løbe ud og løbe lige ind i face på den der bil og håbe på, at den ikke skyder mig væk igen. Fordi det var da lidt trist lige før. Bro, det her tror jeg bare, jeg skal over og give bilen et stykke med smag, og så skyder den et eller andet efter mig, og så... Det kan være, der var et stykke lille eller kriskonfekten skød lige face på mig, og så kunne jeg bare ikke komme op og lege med den. Det synes jeg bare er lidt trist. Det kan man godt blive lidt ked af, faktisk. Men nu må vi se, hvad der sker her. I hvert fald, så er vi lidt tættere på toppen nu. Jeg tænkte, jeg kunne blokke mig op igen, eller jeg kunne lave stiger. Men jeg tænkte, ja, det kunne godt være, at jeg røg ned igen jo, så det var nok ikke den værste beslutning at tage og lige lave nogle stiger. Okay, vi manglede en. Det kan vi godt leve med. Det kan vi godt leve med. Okay, det føles altså altid virkelig tosset at løbe her på en blok. Godt, kom her. Nu skal du bare have et stykke bile. Okay. Okay. Yes. Nå, den her, den virker ikke på bossen. Men vi bliver slået op. Nå, det er fordi, det er sådan noget, der slår en, vi går på. På den her. Kan vi ramme det, den skyder på os? Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Øj, hvor er det ærgerligt, mand. Wow. Der må da være et trick til, hvordan man ligesom... Hvorfor brummer du af mig? Jeg har da ikke gjort noget. Hvad er det der? Hvad er du? Jeg håber, I kan se det. Den hedder Nessie, det vil sige, det er et Loch Ness-uhyr. Wow. Cool.
Det vidste jeg faktisk ikke, der var. Men hvor skulle jeg også vide det fra? Okay. Vi må prøve at se, om vi kan komme derop igen. Der er jo ikke andet for. Altså, det er da lidt trist, at det skal være sådan, men nu må vi jo se, ja. Så vi kan jo prøve. Et sværd gav ikke så meget skade. Vi kan prøve en hakke. Vi har jo prøvet før, at bosser skulle nakkes med en hakke. Men som sagt, jeg har ikke rigtig noget at basere det på. Mhm. Så prøver vi igen. Lad os prøve at se her. Jeg lige passe, den har fået fuldt liv igen. Jeg har den sikkert. Nej, det giver slet ikke nogen skade. Jamen, hvordan? Nå, vi kan hoppe. Okay. Okay, men... Ej, lad nu være! Det er umuligt. Jeg kan jo ikke skade den. Hvorfor kan jeg ikke skade den? Der må være et eller andet trick til det. Ej, dumme lakridsskildpadde. Eller lakridsbile. Ej, der må være et eller andet trick. Det må jeg altså lige se, om jeg kan regne ud. Okay, nu prøver jeg igen. Ja. Jeg skal prøve at gøre, så den ikke kan skyde mig væk. For det ser ikke ud til at miste liv. Okay. Så hvis jeg gør sådan der. Ja. Sådan der. Okay, så prøver vi at se, om vi kan skyde dem der på den. Fedt. Jeg så lige en fransk video med en, der havde et trick til den her boss, og det var sådan her. Han lavede et lille rum, hvor den ikke kunne skyde en videre, og så prøver man simpelthen bare at skyde det der vinkgummi på den. Prøver vi at gøre sådan her. Yes! Yes! Nej, okay. Yes! Nej, okay. Sådan. Okay, jeg er ikke så god til at ramme de der. Men... Kom nu. Sådan, yes. Ja, jeg skal ramme den der. Ej. Kom nu. Yes, sådan. Ja. Okay, nu gør jeg den et eller andet. Det kan umuligt være godt, det der. Okay. Jeg er klar. Så er vi klar på det der vingummi igen. Det kan godt være, at vi lige skal løbe lidt væk fra det der ildnåde. Jeg tror lige, vi gør sådan. Jeg har ikke en healing stone på mig. Jeg har en healing stone. Lad os prøve at se her. Sådan. Okay, nu kommer det der ild igen. Ej, nej. Jeg skulle jo ikke ud over, vel? Og satan da også. Åh, nu skal jeg lige passe den på fuldt liv, når jeg kommer op igen. Det vil ikke undre mig, hvis den var det. Det var da godt nok en irriterende miniboss. Loch Ness er kommet op. Nej, hvor er de søde. Prøv at se. Jeg tror, de er søde. De ser søde ud fra afstand. Wow. Den er cool. Det kan være, man kan tæmme sådan nogen. Det ved jeg ikke, om man kan. Det må vi se på. Jamen, nu vil jeg i hvert fald prøve at komme op igen. Så må vi se, hvad der sker. Jeg skal lige passe den på fuldt liv, når vi kommer op. Det tror jeg, den er. Okay. Nu skal den bile satme have nogle bank, kan jeg godt sige. Altså, nu... Spillet crashede igen lidt før. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der sker. Spillet crasher altså en gang imellem. Det er nok, fordi det stadig er en beta. Lad os prøve at se her. Ja, så er den selvfølgelig på fuld liv igen. Det er jo klart. Ja. Men man må heller ikke have det. Man må ikke have det lidt nemt i det her spil. Kom her. Ja. Så bliver jeg bare ved med at smække dig ind. Eller du bliver ved med at smække mig ind. Okay, kom nu. Okay. Okay, jeg skal være lidt hurtigere. Kom nu. Ej. Ja, fedt. Nej. Altså det her, det er altså noget værre noget. Jeg håbede, man bare kunne tæske løs på det, men det er sådan noget, hvor man skal koordinere alt muligt. Det er jo ikke mig. Ej, jeg troede lige, den skulle gøre med at lave det ildangreb. Altså, når den laver ild igen, ikke? Så har jeg tænkt mig at blokke af her. Altså her, så må vi se, om det hjælper. Kom nu! Jeg er ligeglad. Du skal bare have vingummi i face. Du skal bare have vingummi. Vingummi, du skal have vingummi i hele smøren, skat. Og din dumme lakridsbile. Ja. For satan da også. Nu kommer den. Tror ikke, den kan ramme mig herinde. Sådan. Det er sådan, vi leger. Ja. Når du prøver at skubbe mig ud, så snyder jeg bare. Så gemmer jeg mig herinde. Ja. Okay.
Jeg troede faktisk, der ville ske et eller andet fuldstændig sindssygt, når man kommer ind til øjet. Men det ser ud som at bare lave noget ild. Og det kan vi bare blokke af for, så det er sådan rimelig nemt. Man er jo nødt til at gøre et eller andet, når den laver det der nummer. Sådan. Okay, så laver den ild igen. Det er ikke så godt. Jeg tror ikke, vi kan slå på ilden, faktisk. Sådan. Kommer nogle lakridser, som du skal have lige i face. Okay. Ja, næste gang den laver ild, så skal jeg huske lige at spise en healingsten. Okay, en healingsten her. Sådan der, ja. Og lidt mad, godt. Godt. Så prøver vi igen. Det ser ud som om, at... Okay, nu sker det der igen. Dem får vi trods alt bare i hovedet, de der. Det gør ikke lige så ondt som ilden. Så det kan bedre håndtere. Ej, lad nu være med det der, dit åndssvage lakridsbille. For satan da også. Hvorfor skal du være så besværlig? Jeg har ikke gjort dig noget. Eller, rettelse. Jeg har ikke fået lov til at gøre dig så meget, andet end at kaste lakrids i hovedet på dig. Ja. Ej, lad mig nu lige fjerne den her blok. Okay. Det var ikke meget, jeg fik ud af det. Godt. Jeg vil meget gerne have lov til... Okay, den laver to af de der simpelthen. To gange ild. Nej, gør den ikke. Okay, fjern. Kom nu, lad mig nu fjerne den. Sådan. Så er der ild igen. Prøv med den her. Jeg synes ikke, det går så godt lige nu, fordi jeg kan ikke nå at fjerne den her hurtigt nok. Og nu kommer der simpelthen ild igen. Ej. Ej, ikke en sten i stedet. Nå, jo, jeg har noget sten i stedet for. Fint. Fordi jeg har da en hakke, jeg kan bruge i stedet for. Ikke med det der. Så kan jeg prøve at fjerne den med hakken. Det skulle nok blive lidt bedre, tror jeg. Væk med ilden engang. Gå nu. Altså, kom nu. Fyr nu den ild af, så vi kan komme lidt videre. Det skal simpelthen ikke være så besværligt, det her. Nu gør den det igen. Kom her, kom. Ja. Jeg er ligeglad. Nu skal du altså bare have vingummi i face. Kom så. Spis de vingummi her. Spis de vingummi bamser. Eller. Det er ikke vingummi bamser. Det er lakrids. Lakrids vingummi. Det går ud på et lige nu. Er det fuldstændig ligegyldigt. Jeg bliver bombarderet med slik lige i ansigtet. Og når det sidder fast i ansigtet, så bruger den her dumme bille simpelthen fire tricks og skyder ild i face på mig. Jeg får glødende slik lige i face. Det gør nas. Det kan jeg godt love jer for. Kom nu. Kom nu. Ja, ja. Yes. Yes. Bit. Vi fik den her licorice beetle secret record. Gå videre, om den så har noget ny musik. Under alle omstændigheder, så vil jeg... Står du derovre og væser af mig? Sådan, væk med dig. Væk stå og base af mig. Hej. Lad os prøve at se her, hvad den her quest så siger. Det var den her quest, vi prøvede at klare. Completed claim. Så får vi en rolig reward back. Det kunne jeg jo have sagt mig selv. Så er der noget armor, man kan lave. Ja. Og heroppe er der noget mysterious egg og golden... Ja, okay. Det er bare, vi burde jo egentlig have lavet den her bue, karamelbuen og karamel eller og honning, hvad det hedder, pilen. Det lyder ret specielt, hva'? Karamelbuen og honning, pilen. Åh, ja. Se, om vi kan lave en måde at komme ned på. Eller op på, hedder det. Uden set også bare hoppe ned. Men jeg tænker, jeg bare lige vil have det her. Sådan, så er der bare en trappe. What? Hvad er det der? Puddle. Okay. Så er det derfor, man går så langsomt. Vi lige have nogle stykker af dem med. Tak for dem. Så kunne man jo i princippet gå ned den her vej, eller man bare kan hoppe. Ja, okay. Jeg tror bare, vi hopper. Yay! Woohoo! Godt så. Så er vi tilbage i basen. Og vi fik jo som sagt klaret den her quest, der hedder Unnamed, med den her plade.
Jeg ved ikke, hvad man kan bruge den til, men jeg lagde mærke til, at jeg faktisk også har fået en Beatles Dungeon Key. Et hjerte, og... Jamen, var der noget mere? Det kan jeg ikke huske. Det er også lige meget. Vi kan lige prøve at putte tingene ind i en tom kiste her. Så er det lidt nemmere at få et overblik, tror jeg. Men fik den her plade, som jeg tror måske, at man kan bruge til musik. Man kan spille noget musik. Skal vi prøve at se en record? Hvad den hedder? Måske en jukebox eller sådan noget. Jeg kan... Note... Sådan en der. Den hedder Note Block. Et stykke redstone. Men det har vi sådan set ikke. Så vi kan ikke lave den. Men lige snart vi kan, så skal vi nok gøre det. Så kan vi teste og se, om det er noget godt noget eller noget dårligt noget. Men lad os prøve at se her. Som sagt, den her karamelbue. Og det er lidt forvirrende med, at der hele tiden er noget, at det hele tiden hedder noget slik. Jeg roder rundt i det simpelthen. Men en karamelbue. What? Er det ikke sværere end det? Vi skal bare bruge noget string og nogle sticks. Det tror jeg måske allerede, vi kan klare. Lad os prøve at se her. Ikke der. Nå, hvad med herovre? Ah, det... Okay, vi har den der. Men hvad så med noget string? Det synes jeg da bare, vi har haft. Der skal man bruge flax eller noget andet. Det kan være, at jeg skal hoppe tilbage i den anden verden lige og hente noget string. Jeg mener, jeg har noget string i den anden verden, så det vil jeg lige hente. Okay, det tog faktisk ikke så lang tid, som jeg troede. Men det gjorde det ikke, fordi at... jeg var lidt træt af, at når jeg skulle tilbage til den anden verden, at jeg så skulle gå så langt. Så det, jeg gjorde, var, at jeg har lavet en lille snyder. En lille snyder. Nu skal jeg vise jer, hvad jeg har gjort. Der er de her portal ting, som man kan trykke på. Jeg har gjort sådan, at jeg har rykket portalting over mit hus, så jeg nemt kan komme frem og tilbage. For ellers, så var portalen, den var herover, og mit hus ligger her. Så jeg har simpelthen bare snydt lidt og rykket den herover. Jeg synes, det er okay. Det er ikke den største ting, man kan snyde med, vil jeg sige. Så det gør også, at vi lige hurtigt kan tage nogle ting, så vi for eksempel kan få en, måske få en seng. Så kan vi tage noget af det her wool med, eller noget uld med, hedder det. Og så kan vi hurtigt og nemt komme tilbage til vores candy-verden. Det synes jeg er smart. Godt, så er vi i candy-verden. Og vi skal rent faktisk prøve at lave den her karamelbue nu. Men vi kan sådan set også lave en seng. Fordi nu har jeg taget noget uld med. Det kan være, at vi måske ligefrem kan lave den her lyserøde seng, som jeg mener, man kan lave ind i den her verden. Hvis jeg ellers har noget træ på mig. Ellers må jeg lynhurtigt gå ud og hente lidt træ her. Lad os prøve at se. Kommer sikkert en creeper lige om lidt, eller en candy creeper, og springer mig til små stykker lakrids. De er over det hele, og jeg kan ikke se dem, før det er for sent, fordi de er lyserøde. Ja, det er ikke så godt. Nå, fred være med det, lad os prøve at se. Det er ikke sådan, man laver dem. Nå, så kan vi ikke lave en ting lige her nu. Men vi kan i hvert fald lave buen. Hvad er det, den bliver til? Nå, det bliver til en normal stik. Okay. Nå, det vidste jeg ikke. Kan man så lave det her om til normale planks? Kan man ikke. Nå, vi prøver her. Skal have en karamelbue? En karamelbue. Så mangler vi sådan set kun den der honey arrow. Lad os prøve at se, hvordan man laver den. Honey arrow. Der skal man bruge et stykke candy stick. Vi skal bruge en candy cane og et stykke honey shard. Det ved jeg ikke, om vi kan klare. Det ved jeg godt nok ikke, om vi kan klare. Jo, candy canes har vi. Så skulle vi bruge noget honey shard. Det er straks værre, om vi kan klare det. Nå, det kan vi godt. Okay, jamen, vi kan faktisk lave det. Det havde jeg ikke troet, vi kunne. Jeg troede, vi ville mangle noget, men det gjorde vi så ikke. Sådan. Så har vi 16 styk af de her honey arrows. Godt så. Så burde vi have klaret den quest, der hedder sig, at vi skal lave buen. Yeah. Nu har vi sådan set 2 reward bags, vi kunne prøve at åbne. Se om vi rent faktisk får noget, man kan bruge. Jeg regner bestemt ikke med det. Vi har ikke fået noget som helst godt indtil videre. En flamingo. Ja. Den har vi fået en gang. Okay. Lad os se, vi har fået en havenisse, en pilgrim og en flamingo. Flamingoen kan pynte lidt herinde måske. Så vi kan sætte den udenfor. Hvorfor skal den stå i luften? Det forstår jeg ikke noget af. Nå, den står der nu. Hvad med vores havenisse? Skal den stå her? Ej, en havenisse. Hvad med den her?
En pilgrim. Hvor det tosset. Nå, men lad os prøve den her bue, se om den kan noget specielt. Hvor meget damage giver den? Det står der ikke. Det kunne være, at vi kunne finde en candy creeper og skyde en honningpil lige i bagdelen på den. Eller lige face måske. Er der noget herovre, som vi kan skyde på? Der er noget lava i hvert fald. Okay, det er en edderkop. Et skud. To skud. Tre skud. Ja, det var jo ikke nogen prangende oplevelse, men ja, jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med. Jeg havde måske håbet på, at der var lidt ekstra skud i bøsten med den her. At den ligesom kunne give noget, en masse damage, men ja, det var så ikke helt tilfældet. Det var jo ikke helt tilfældet. Nå, fred være med det. Lad os lige hurtigt tage et kig på, hvor meget vi mangler for at blive færdige med den her candy-verden. Det ser ud som om, vi mangler den der, en unnamed en, så mangler vi den der, og til sidst er der en kongekrone. Jeg har på fornemmelsen, at den der kongekrone måske er den endelige boss herinde. Det ved jeg som sagt ikke. Det er et bud. Der står, use the honey emblem to find the sugar miniboss. The emblem will message you in chat. Okay, men det har den så set gjort flere gange, men den rykker lidt rundt. Okay, det må vi jo så se på et eller andet tidspunkt. Ja, og det er et eller andet tidspunkt, det må så blive næste gang. For lige nu, der er tiden ved at løbe lidt fra mig. Jeg har ikke så meget mere tid til, vi kan optage. Det her madpack, det er lidt anderledes, end jeg lige havde ventet. Lige nu er der meget mere klare quests. Det håber jeg ændrer sig en lille smule, så vi kan lave noget mere afvekslende, for eksempel at lave nogle sjove farme eller et eller andet, når vi kommer over i Overworld. Lige nu, der er jeg lige i gang med at finde ud af, hvordan alt det her fungerer sammen, og hvordan vi navigerer mellem de forskellige verdener, sådan nemmest. Men frygt dig, det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Hvis I kunne, så må I gerne smide det et like. Hvis I synes, det var kedeligt, eller bare slet ikke er jer, så må I smide det et dislike. Ellers så håber jeg meget på, at vi ses næste gang. Hej, hej.